Med det her induktionskomfur fra Vestfrost får du et meget klassisk og tidsløst design, der vil passe ind i alle hjem. Eller leder du blot efter et komfur, som du kan regne med altid giver din mad det perfekte tilberedning, ligegyldigt hvad det er, så har du også fundet din kandidat her. Ovnen har alle de traditionelle funktioner som almindelig ovnvarme, over- og undervarme og grill. Men så derudover får du faktisk også en pyrolysefunktion. Pyrolyseovne er speciallavet til at håndtere rigtig høje temperaturer, fordi at pyrolysefunktionen varmer ovnen helt op til ca. 500 grader. Du skal blot selv aktivere funktionen, når du er færdig med at bruge ovnen. Derefter så kører pyrolyseprogrammet i ca. 3 timer og brænder fedtrester og andet snavs til aske. Derudover så er den særdeles energieffektiv og holder under brug rigtig godt på varmen, medmindre at du selvfølgelig ikke kan dy dig for at åbne lågen og dufte til maden i tide og utide. De justerbare fødder gør det muligt for dig at tilpasse komfurets højde, så det passer perfekt med dit køkkenbord og giver en god arbejdshøjde. Det enkle design gør det let at navigere imellem kogepladen og ovnen. Du styrer kogezonerne på komfuret, så alle knapper er praktisk samlet et sted, og så har du hele tiden styr på madlavningen. Og så er den i øvrigt rigtig nem at holde ren, fordi den er let at fjerne fedt og stænk på glasoverfladen. Fordi komfuret det også har 4 kogefelter, så kan det klare madlavningsopgaverne i de fleste hjem. Ovnen i komfuret er velegnet til den store familie, fordi den har et ovnrum på 68 liter. Dermed så er komfuret oplagt til de fleste køkkener og familier. Som en lækker detalje, så er den selvfølgelig også fuldstændig sikker at bruge, og derfor så er den også udstyret med 4 restvarmeindikatorer, som sikrer sig, så du kan sikre dig, at du altid ved, når kogepladen er for varm til at kunne røre ved endnu. Derudover så har den også en mekanisk dørlås, så de små fingre ikke kan komme til at brænde sig på maden, hvad du tilbereder i ovnen. Og er der noget, du er i tvivl om, så sidder vi klar ved telefonen til at hjælpe dig.